meget skal man have i? Og den bliver mørkeblå. Giver test igen? Er det rigtigt? Og så fylder vi her. Kan vi sammenligne det? Prøv lige vent. Sådan. Så der er altså ikke noget her. Nej, det er fint. Nej, det er fint. Så det er den farve. Så det der blå noget. Der kommer ikke lyd på. Så det er mere over det der mere her kommer i at det bliver mørkeblå. Det er faktisk det noget, men det er stadig ikke sådan. Det kommer ikke helt op.